Jeg var ude og optræde på sådan et gods for en godsejerfamilie, og man tror, det er sådan noget for folkeeventyr. Man tror ikke, det findes. Men der findes nogle mennesker stadigvæk. Altså, min tipoldefar, han grundlagde FLSmidth i sin tid. Det er jo efterhånden nogle generationer siden. Og det er jeg meget glad for, han gjorde. Det har da i hvert fald åbnet nogle døre for mig gennem livet. Og det der er, sådan nogle mennesker, der har haft penge i flere generationer, det de havde mest, det er jo nye rige mennesker. De havde jo ikke fattige mennesker. Det er jo tit folk, der måske ikke har pengene, men der måske går ned og bruger en hel månedsløn på et jakkesæt for at fremstå som noget, som de egentlig ikke er. Og det er jo også lidt ærgerligt, fordi det er jo ikke det, der skal definere os på nogen måde, synes jeg. Ja, velkommen på godset. Hvad for en af karaktererne synes du, Jonathan rammer bedst plet med? Ja, min kæreste. Hej, hvor er det sød, hva'? Jeg synes, godsejeren er ret godt ramt. Ja. Velkommen. At de ligger og knaller, Margit og min far. For at være helt ærlig, hvem gider at sidde som 21-årig på et eller andet gods op i det mørke Jylland? Endelig er der nogen, der går til det gamle svin. Og tit godt være et stort pres for at køre tingene videre. Det er så heldig, jeg er fuldstændig sluppet for, fordi vi solgte alting. Og min far solgte hele fabrikken. Nå for helvede. Hvem er mig? Er det en, der... Køkkenpigen. Du er hende, der fulgte dig rundt tidligere. Ja, okay. Ja, så har navnet måske. Shit. Margit! Margit, for helvede. Hvordan kunne du gøre det? Hvorfor har du fortalt Jonathan om os? Er det rigtigt, at der er rige mennesker, der knaller deres tjenestefolk? For det meste ikke. Man plejer at holde nalderen for personalet. Det kan blive en dyr fornøjelse. Du har ødelagt det hele. Du har ødelagt en fest til 120.000 kroner. Jeg har betalt en formue for dig, så stikker du mig i ryggen. Foran alle mine arbejdsforbindelser. Foran min familie. Foran slags lotte. Jeg har en bekendt, hvor et kys til en julefrokost i USA kostede ham $2 millioner i sexchikane-retssag. Så for det meste, så plejer man at holde nalderne langt væk fra personalet. Gå op til Lotte, og så siger du til hende, som det er. Ja. At det er nej, det gør du ikke. Du siger til hende, at der ikke er noget forhold. Vi har aldrig haft et forhold. Nej, der er ikke. Og så siger du, at det her åndssvage joke, du laver til julefrokoster, og så får du den herned. Det er det, du skal. Du skal få hende herned, og så skal vi have hende ind til gæsterne. Penge, om det er i form af gode advokater, eller hvad det er, det er jo klart, altså du kan jo se, det er nok de mest magtfulde mennesker her på jorden, nok dem, der har flest hemmeligheder i bund og grund, ikke? Og det hjælper penge jo med at skjule på den ene eller anden måde. Er du klar over, hvor pinligt det er? Hvad? Og de der blik, man får fra, man bare tænker, ej, du kan bare ikke finde ud af at gå frem, fordi han har alt pengene og godset. Hvad med dig selv? Har det hjulpet dig på noget tidspunkt, hvor du sagde, den vil jeg fandme ikke ud? Ja, måske. Måske. Men det er da klart, at det måske har hjulpet lidt på nogle situationer, hvor man måske har været lidt småberuset i sine nogle unge dage i udlandet et eller andet sted. Men ikke på den måde som sagt, som at jeg har lavet bestikkelse eller noget som helst, men det er måske lidt nemmere, hvis man lige er kommet til at lave lidt for meget rod på et hotelværelse, at man måske lige har pengene til at erstatte de ting, der muligvis er gået i stykker. Ikke? I stedet for, at man så ryger ind i at blive taget ind og det ene og det andet. Ikke?